Dutch was dead, so I'm in there, watch the Dutch. Er det nogen, der kan være kamera, mand? Hvad så sammen? Velkommen til den her video. Vi står lige nu i Friluftsbadet Aalborg, og der bliver fået sandwiches her, fordi vi lige har fået noget god spons på Subway. Men vi har lagt vilde planer i dag. Der er corona. Der er ikke noget, der hedder sjov sommer mere. Det er vi lavet om på. Så vi har planlagt i dag. Der er lige nogle livretter dernede nu, så nu skal vi lige vente på, at de går her om en 5 minutters tid. Og så får vi DJ-pultet op, og så står vi og banger på. Prøv lige at se alle de mennesker. Dem skal vi jamme for. Og det kan I følge med her og i på den her video her. Det bliver så godt. Jeg har allerede drukket på øl, så det bliver allerede mega fedt. God sommer vibes. Trods corona. Skål. Skål. Det bliver godt. Det bliver vildt. Det er ikke ret så dårligt, det der. Ja, det er det fandme ikke. Fuld poks. Er det, har I lige været i IKEA, eller? Vi var i Harnyborg. Hvad fuck har vi i gang i? Det er hvad er det for noget? Altså, hold over, det går fra, at vi skal på druk med dig, til vi har en pult med derovre, til vi har en pult oppe på toppen af friluftsbadet. Julius, han er handy, man. Det er derfor, vi har ham med. Ja, det skulle lige sige, at vi afslagte alt det her i går. Ja, i går. Klokken 8 i aften. Sådan 8 i aften. Ja. Er der nogen, der kommer og smider den ud over? Ja, jeg skal nok smide den ud over. Du må ikke gå så hurtigt. Jeg er ikke lige så trænet som dig, mand. Det er ikke sandt. Nej. Det er altså missionen, det her, det er. Jeg har bedst. Vi låner lige toilettet. Kan du ikke bare langs væggen, tror jeg, det ved? Ja, gør det. Jeg tør altså ikke gøre det ind i filmen. Det fungerer. Nej! Ej. Der er strøm. Der er strøm. Det er fedt. Det er fedt. Det er fedt. Folk ved slet ikke, hvad der kommer til at ske. They don't know what's about to happen. Why are we about to do it to him? Er den god nok? Skal vi ikke have to? Vi skal have to. Kan du få en skaffe sammen med tre mere? Skal vi ikke det? Kan I skaffe en tre mere? Er nogen, der har jackstick? Ja, har jackstick ikke nok? Der er andre herude, der har en tre. Ja, og 9 år med til. Altså, vi har stik nok. Vi skal have en tre blandt mere. Ja. Jeg er 100 på, der er en anden herude, der har en tre også. Altså, det er kun tre, hvor der kan så får de sandwich. Ja, altså, der er masser. Oh, Bean Boys på Instagram. Bean Boys på Instagram. Vi skal maxe ud af, Benzo. Skål. Skål. Mere end max. Skal jeg lave altså, nu skal vi være på, ikke? Vi skal jo maxe ud. Vi skal ikke have det stille og roligt. Jeg skal have det vildt. Jeg vil ikke have det stille og roligt. Skal vi til at lave announcement, eller hvad? Skal vi have announcement på? Skal vi have announcement på? Klar til at klar. Lykker det? Ja. Har du skruet helt op for Bulle eller for Soundboxen? Har du en sang klar? Nej, hvad skal vi høre? Vi skal lige have et eller andet klar. Hvad skal vi have? Bare sæt et eller andet klar. Okay. Er vi klar? Ja. Mine damer og herrer, vi gør klar til Bean Boys. De indtager friluftsbadet klar nu! Kan det ikke komme højere op? Ja, så jeg står og kommenterer. Jeg har gået 3 stopper ned i skoen, mand. Fuck, det plejer jeg bare! Du skal have noget jungle, bror. Du skal have noget jungle. Åben! Nå, har der mange derfor? Jamen, jeg kunne da ikke slæbe 4 kasser selv. Åh, der er han. Over i de både derovre. Fuck! Jeg kan klippe af public announcement. Gården er kommet lige med, så hjælp, hjælp, friluftsbadet! Fyn boys inter! Så kan man gøre det igen, jo. Jeg er i fint fællesskab. Skal vi ned og starte floor, eller hvad? Så skal vi ned og hoppe nu, Jacks? Jamen, har vi med hævet i? Kom, løb nu! Jeg troede, du ville holde ud på kanten! Ja. Skal du have portier, eller ej? Skal vi det? Jeg skal have en salto, eller hvad? Jeg slog ansigtet lige ned i vandet. Det er ikke sandt. Vær en mand og tag 10'eren. Er du mand eller mus? Tag 10'eren. Okay. Vi får ham gejle op til noget der. Der skal øves ind på de spring der. Jeg svær på at lave brand for flimmer. Men er livet, han ikke gået hjem? Jo. Ja, vi er optaget af, så det kan vi jo ikke helt.
fuck lige set ham der. Det er rent plebspring, det er rent plebspring. Trompedo, lav trompedo. Det er mand eller mus, fordi så rammer du med hovedet. Det er en trompedo, det har. Hvad laver du? Lad den trompedo. Jo, trompedo. Hvad var det, man skulle holde? Sådan her. Bare sådan her. Ja, sådan her. Godt, jeg har DK. Jeg har DK skarpeste hoved. Trompedo! Det er rigtig spring. Trompedo. Var det en god tur? Det var i hvert fald, det var helt vildt. Mine damer og herrer, jeg vil gerne have ret opmærksomhed mod 10 meter vippen, hvor vi har Danmarks mester i udspring, Frederik Belsson. Yeah! Frederik Belsson på 10'eren! Frederik Belsson på 10'eren! Frederik Belsson på 10'eren! Ægte! Kæft, det er god Belsson! Kommer storebror med vejer, eller hvad? Ja, altså, du siger bare til, hvis du har en festival, kold øl. Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey, så er det på tiden! Gjør det lige, mander! Ja. Total hjemme med sig. God temperatur. Der går noget langt. Nice. Jack, så på timer det ved. Vi skal lige have et fodskål med alle sammen nede i Vesterbjordpark. Skål! Skål! Hvordan var det? Jeg tror, jeg spildte. Mange damer nede, men de er nok mindre i mange af dem. Satans! Hvad så, crowd er klar? Altså, det er nok kommet op og vendt os åbne den. Det kunne lige det der. Nice. Nice. Det er som at du åbner en monster, rigtigt. Følg byen, vores spændelse er klar! Ej, der er en, der rykker strømmen. Skal vi op og bust? Tog det strømmen? Ja. Det er de tre gutter, der står der, hva'? Skal vi over kamera ansigt, eller hvad? Ja, det gør man godt nok. Er det ikke der, hvor den rådede? Hvad skete der? Var det kamera ud derovre, eller hvad? Nej, det er sgu stadig i. Det er det terrorab, så. Jo, hvem er fuck? Man kan jo sjovt nok, man kan tage det ud og sætte det i igen. Nej, det tager vi ikke. Det er en ting. Det tager vi ikke med. Det tager vi ikke med. Sæt det i igen, ikke? Der er nogen, der troller corona. Vi ved ikke, hvem det er. Indtil. Der var nogen, der synes, det var sjovt at tage det ud og sætte det i igen, ikke? Vi har sat spioner på dernede. Talk to me. Folk er så sjovt, så vi må tage det ud, og vi kan ikke have ansigtet. Talk to me.
Benson. Frederik Benson på tieren. Frederik Benson på tieren. Vi har et øjeblik på tieren igen. Det er Danmarksmester Frederik Benson. Og så er det den højeste dværg, Aalborg Borgensen, der er sagt. Jackstar! Er klar? Skud til monster! Skud ud til byen, boys! Let's go! Hvad sker der nu? Fuck, det er godt, mand. Buha. Det der fuck en tandkød. Jeg tror no shit, jeg har mit AdWords, det ligger derude. Mit AdWords. Jeg har det på hånden, jeg ved ikke, hvor det er nu. Kan du lade fejle mig i øjeblikket på AdWords? Man kan godt se, det ikke er der ved, i hvert fald. Men her er det vand til dig, ikke? Jo, men hvis du finder det. Så skal vi lade dykke. Ja, så kan du se det på videoen. Prøv det, vent. Vi er nødt til lige at tænke min status her. Vi har klippet klip, vi har kigget med klips igennem. Efter jeg har været med øllen, så havde ikke Abbey, så havde Abbey AdWords på mere. Jeg tror, vi skal til at finde det nu. Hvilken Abbey er det, man bruger? Det går fandme den forkerte vej. Jeg tror, der er på den anden side, hvis der er noget. Tror du, det flyder? Jamen, det er aluminium. Aluminium, det er jo lettere end vand, er det ikke? Jeg kan godt høre, han er ved at blive HTX-student, ham her. Den mener, vi går væk fra det, du tror jeg. Ja, jeg er kæmpe retard, fordi det ligner det der, hvor vi kommer fra. Ja, på land, er det ikke? Det ligner det der, Jeg tror, jeg mistede mit AdWords sidste gang, jeg hoppede derfra, så jeg skal lige finde det først i hvert fald. Jeg har lige på fornemmelse, at jeg har lagt det derop, men lige nu er jeg sat på ruse, og jeg ikke aner, at jeg har lagt det derop. Det sker jo. Sådan er det, når man bunder en fadøl og hopper på tieren. Det går lige ind i blodet. Eller bunder. Ja. Hopper med den. Alle ved jo, hvis du hopper med en fadøl, så går den lige i blodet. Ja, det er værd en ølbong. Bip, bop, busse! Hvem er en kusse? Aluminium, det er lettere end vand, er det ikke? Aluminium, er det ikke lettere end vand? Jeg kan Apple Watch flyde. Så er det på med dykkerdragten. Jeg tror status er, at mit Apple Watch, det er dødt. Du havner, så nu fyrer vi den kraft af med. De fronter nu. De fronter. Løb ned. Løb derned. Løb. Hvem er det? Hvad laver man? Jeg kommer til at træde på den. Vi tjekker lige. Far her, han er ikke særlig stiv. Jeg kommer til at træde på den. Han løber alligevel. Han vidste godt, far her var på vej. Jeg mistede min AdWords i dag. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligger ned på bunden dernede. Men fuck det! Jeg har haft alt for min mandag, og det er 100! Jo gutter! Jeg har drukket lidt i dag. Jeg har mistet med vores syd vandet. Jeg ved ikke, hvor det er. Det er mistet forbindelse for 55 minutter siden. Men jeg vil sige tak, fordi I så med den video her. Hvis I gerne vil have flere videoer, hvor jeg viser min sommerferie, min sommer, mig med sammen med gutterne, smid et like. Hvis I godt kunne lide den video, hvis I godt kunne lide kvaliteten, den er optaget 4K hele lortet. Hvis I godt kunne lide det, smid et like, og ses bare i min næste video. Vi ses. Ha' god sommer.